Jeg vil lige komme i byen. Kan du brænde? Nej, stop, stop, stop. Nu stopper du. Jeg kan ikke gøre det. Nej, du har lige lært, at du skal stoppe. Ja. Alle de hvide. Hvad så, Carla? Er den farlig? Er den farlig, den der? Kom tilbage en kop. Ja, det er jeg så. Ej, hej. Hvor gammel er du? Fris. Nå, hvor er det ikke kommet. Dygtigere. Så er vi kommet et nyt sted hen. Og det er andet sted i dag. Og I kan se, hvor vi er henne, og det er i Mumpebo. Bare en dygtig frisør her, og hun har et kæmpe sted. I drømmer ikke om, hvor stort det er. Hold da kavle, mand. Og nogle af jer, I har købt lidt varer af hende, som jeg får med hjem, enten i dag eller en anden dag. Men inden I får valpene, skal I bare se. Det er bare kæmpe, kæmpe, kæmpe stort. Er det ikke vildt? Jeg synes, det er vildt. Og nogle er dygtige, nogle har tisset på gulvet. Vi har ellers lige været udenfor at tisse, men det var ikke nok. Lykke, hun er bare lykke. Nu er vi oppe med mor, og alle valpene. De er blevet vasket. Oppe. Oppe frisøren. Du er fire. I dag. Der har, som I sikkert har set, alle været til professionel frisør, hvor de er blevet vasket
og få klippet negle. Og det var bare lækkert. Så de er blevet bløde efter alle kunstens regler. Og blevet vasket. Lækker, lækker, lækker. De dufter skønt. Og vi siger tusind tak til Sofia, som har sin salon i Munkebo. Tilbage, og jeg håber ikke, at den laver en undoing, altså hvor alt ligesom